står og glor ind i væggen? Det er fordi min ven siger, at hvis man gør sådan noget, så får man en julestjerne. Nå, det var noget dumt ud. Men ja, som sagt, jeg tror, at vi lige skal høre vores intro. Ja. Ja, hvorfor ikke? Det ved jeg heller ikke. Kender I LOC? Jeg gør. Det gør jeg også. Så synes jeg bare, at jeg sætter den på. Ja, og det kan du da godt. Jeg er egentlig ligeglad, ikke? Nu kan I også lige se vores plade. Den ser sådan der ud, ikke? Sådan der. Forside, bagside. Ja. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg går, ikke? Det var bare lige rigtig lidt. Det var bare en prøve. Han finder det lige, ikke? Så går det meget bedre. Ja, det var så det. Der var meget Gopper, vil, fejler, men jeg tager ordentligt fat, for der er så meget CC, CC, så jeg går ikke hjem i nat. Vi skulle have været døde, vi kan ikke være så fuck min afhængighed, for at du er smerte. Og alle jer, der talte om end mig. Jeg er ikke stadig en liv, men I er stadig en dig. For I er stadig på helt flasker i hårde tider. Selvom festen den er slut, og vi er taget videre. Så nu er der kun pis, hvor I hænger. Jeg er fucking jeres film, jeg har set, hvordan lort ender. Jeg er fandet ud med et par gode venner. Vil ønske, man kunne ændre, hvad man erkender. Vi gik hver vores vej, men jeg gad ikke ind. Men jeg er gået ligesom dig. I stedet for at gå hen og blive mit livsbed. For det bedste kom ikke, det var allerede. Og det har aldrig været meningen, det skulle være let. Så jeg tror, vi sælger en plade igen i nat. Ja, nu er jeg godt, du lige stoppe, på grund af, jeg tror ikke, de gider at høre mere nu. Jo, det gider jeg. Nej, det gider de ikke, men Du skal ikke holde den helt deroppe. Du skal ikke holde den deroppe, kan du fatte det? Jeg fatter ikke noget. Han er helt ny i studiet. Og nu skal... Nej, der er jeg ikke. Den er helt nej, så ser vi det. Fordi du er helt ny, og det er jeg ikke. Så man holder ikke mikrofonen helt op i munden. Nej, men vi begge to. Jeg er ikke helt ny. Vi lavede det sammen. Ja, jeg har lige fået dig ind. Jeg har også noget radio og alt muligt. Det ved du godt, og jeg gider ikke diskutere det. Så vil jeg vil gerne. Ja. Nu stopper det. Jamen, hvis du ikke skal snakke, så stop. Ja, det var så det. Han er uenig med mig. Og sådan er det jo. Nye er meget uenige. Ja. Jeg tror bare, vi siger tak for i dag, og så siger vi